men det her handler da lige så meget om økonomi, altså. Økonomi regner i røven. Det handler ikke om myten. Det handler om, at du knalder med en anden fucking ung pige, og så kommer du her og vil have min søn. Fyre der, hold din kæft. Du skal ikke råbe af mig, du skal... Jeg skal ikke råbe dig. Nej, det skal du faktisk ikke. Så lad være med at komme her i dit hus. Fuck af, mand. Din kæft er din så, mand. Så! Ja, hej, du taler med Peter. Hej. Jeg ringer angående din bilannonce. Er det muligt, at jeg kan komme forbi og kigge på den? Hej. Hej. Du må være Peter. Kom indenfor. Tak. Det er sgu lige meget, det der. Okay. Vil du en kop kaffe? Ja tak. Det ville da være dejligt. Jeg er kun næstkaffe. Ja, det er helt fint. Det var altså undskyld, at roder sådan. Jeg ville egentlig have ryddet op, før du kom, men der kom noget i vejen. Det har bare været en hektisk dag. Nå, hvordan kan det være? Nej, ikke noget særligt. Jeg henter lige bilnøglerne. Jamen, det ser umiddelbart fint ud. Men det er da heldigt. Hvornår har den sidst været til service? Det er ikke så længe siden. Så en prøvetur. Ja, det var godt.
ellers ikke meget, den har kørt med. Ja, det er også en helt ny bil, så... Hvordan kan det være, du sælger? Jeg har bare ikke brugt sådan en stor bil længere. Jeg håber, du kan lide den. Ja, det kan du tro, jeg kan. Jeg kan forstå, at du vil have 100.000 for den. Ja. Så skriver jeg der bare en check. Ja. Du har fundet for 100 kroner kontant. Hvad? 100 kroner er din. Nej, det kan jeg sgu da ikke. Jeg vil bare gerne af med den. Jeg har papir det hele. Men det ser jo fint ud. Sådan din. Men så takker jeg for en virkelig god handel. Det er mig, der tager. Hej. Jeg solgte din bil. Ja, du får hver en krone.